Ja. Så sætter jeg hernede under. Og der. Og propper hele molevitten ind imellem her. Er du klar? Okay? Ja. Kan du lige tage armen herind? Sådan her. Og der. Så er det, som den skal være. Kan du bøje benene? Ja, det kan du. Det der og det der. Tak. Nej, men det er mere sådan en rutine, når jeg siger, at om du kan bøje benene, så kan du. Medmindre jeg siger, at du kan ikke bøje benene. Op under her. Så næste gang. Sådan her. Og den her, den fjerner jeg simpelthen. Are you ready, Eddie? Sure. Ja. Lidt længere. Er det nødvendigt med træk her? Det er mere for at sige okay. Det er ikke nødvendigt umiddelbart, men så har vi det i hvert fald vist, at vi er grundige. Malene, kan du bøje benene? Ja. Prøv at gøre det. Ja, det er jo godt. Dygtig. Ja, så er det, at man ikke skal klappe for eksempel. Man klapper hunden. Og jeg presser lige lidt ned her. Lidt ind under der. Ja, og vi løfter fodenden lidt. Og vi tager lidt stille og roligt træk her. Er du klar? Ja. Så skal du sætte fra. Ja. 1, 2. Vi skal fjerne den her også. Nu får du lige under der. Og vi tager den her. Sådan. 3. Smil. 4 smil. Og 5 smil. Godt. Det, jeg ved ikke, hvordan du folder i brugsvejledningen, når det er til højre op i sengen på den her måde, så. Nej, det er kun til højre op. Det er kun til højre op, så okay. Ja, kun til højre op i sengen. Det er fordi, vi videreudvikler lidt tingene. Ja. Og så tager jeg simpelthen hernede fra, der tager jeg mit stykke stilerue, som jeg har gemt for sidste gang. Det er godt at vise også. Sådan. Lidt mere, tror jeg. Ja. Og på med handsken. Der er en ind på hver side, ikke? Ja, så bare så lige folde den 2 gange, eller 1 gang, og så lige ind under her, bagdelen her. Ja. Og den der under. Det kan godt hæve foden lidt. Er du klar? Ja. Okay. Ej, det var godt. Hvad gør handskerne? At du har givet under rumpen. Ikke at det er nødvendigt, men... Nej. Det gør det lettere. Kunne du mærke det? Godt, Martin. Nej, jeg kunne godt ikke mærke det. Det kunne vi. Jeg kunne i hvert fald. Hop! Det bliver stødt.
vender sådan lidt om hylden ude på en båd, der når Ja, det gør vandet det det så. klasker op på. Vandet det klukker op. Ja. Den sætter jeg hernede under. Og der. Og propper hele molevitten ind imellem her. Ja. Vänta, vänta. Gå undan lite så får jag zooma in på den bara. Er du klar? Okay? Ja. Kan du lige tage armen herind? Sådan her. Og der. Så er den, den skal være. Kan du bøje benene? Ja, det kan du. Det der og det der. Tak. Nej, men det er mere sådan en rutine, det må også gøre. Når jeg siger, at om du kan bøje benene, så kan du. Medmindre jeg siger, at du kan ikke bøje benene. Det bliver lagt op under her. Til næste gang. Sådan her. Og den her, den fjerner jeg simpelthen.